Hvordan er det at være tilbage, Markus? Jamen, det har været helt fantastisk. Der har været, en god stemning. Folk har været utrolig positive og enormt motiverede for at komme tilbage og lægge det arbejde, det måske til, selvom vi er i en meget, meget tom periode. Der har været mange store skuffelser allerede, som ikke rigtig har været nogen skyld. Men vi har alligevel skulle prøve at finde motivationen frem, og det synes jeg virkelig, at folk har gjort med høj pande. Og hvordan har du, Markus, personligt taklet det her forår, hvor corona har sat det dagsord? Jamen, der gik et par dage, så fik jeg eftertilmeldt mig en masse kurser. Så jeg gik fra 0 til 100 rigtig, rigtig hurtigt, så jeg fik til med mig nogle ekstra kurser på DTU, hvor jeg studerer til daglig. Og så har jeg simpelthen bare flyttet af min tid, som jeg normalt ville have brugt på at svømme over på skolen, og så har jeg nærmest kørt det helt fuldtidsstyret, og det er jo sjældent, at sker sådan noget. Og du har nok også haft nogle eksamener her frem mod sommerferien. Har coronavirusen påvirket dem? Jamen, jeg har haft 4 hjemmeeksamener. Det er sådan lidt en speciel situation, når man sidder og venter på, at der lige pludselig står 2 fremmede op i ens hjem. Og man skal vise kameraet rundt i lejligheden for at tjekke, at man ikke snyder og sådan noget. Det var en speciel oplevelse, men altså, det har også fungeret sindssygt godt, og det viser bare, hvor mange muligheder der er nu til dag. Så der er ikke nogen restriktioner på, hvordan og hvorledes man kan udføre ting. Og det er gået godt? Ja, det er gået rigtig godt. Det er gået sindssygt godt. Markus, coronasituationen her i landet og i verden har jo også betydet, at vi på NCC har haft besøg af Nye Blume og hendes kæreste Manu. Hvordan er det at have racet lidt med en tidligere olympisk mester? Man kan godt mærke, at der er en grund til, at han er blevet olympisk mester en i 2012 og så vandt sølv i 2016, fordi han kan noget specielt. Så han er ekstremt hurtig på blokken af, og selvom man ikke så tror det, så svømmer han altså virkelig, virkelig stærkt. Har du fået et par gode fif ind under bruseren? Ja, altså vi snakker meget omkring, hvordan man finder motivationen frem i sådan en periode her, og vi har også snakket meget omkring, hvordan går man ind til stævne og ved, man kan meget, men være måske lidt bange for, der vil måske være lidt frygt i, om man nu også kan stå til på dagen, og det har vi brugt meget tid at snakke på og snakke om. Og han er utrolig, han er et stort menneske, altså han er utrolig nem at snakke med, og han deler gerne ud af sine erfaringer, og det synes jeg er meget sympatisk. Har du sat dig nogle nye mål efter alle de her aflyste stævner? Jeg tror, at på samme måde som både skole og stævner er blevet rykket med over, så er mine mål også bare blevet rykket med over. Jeg er bare blevet mere sulten på, hvad det er, jeg gerne vil, og motivationen den har aldrig været større. Tak for interviewet.